Jeg hedder Claus Christensen, og jeg er markedschef i Mesto Solutions Danmark. Den udfordring, vi arbejder med i dag, det er, at mange af vores kunder ønsker at gå fra grossist til at blive e-grossist. Det vil simpelthen at udnytte ERP-systemet optimalt over for både deres kunder og over for deres leverandører, så de minimerer deres tidsforbrug og deres omkostninger, og dermed kan sikre sig, at de også er der i morgen. En af de udfordringer, du som grossist har i dag, det er, at travlhed det presser servicegraden. Kunderne vil gerne have service, de vil gerne have information om priser, de vil gerne have information om, hvornår deres ordre bliver leveret. Vi vil ikke kalde dem tidsrøvere, men vi vil gerne sikre os, at de får den information, får den service, som du altid har ydet dem her som kunde. Det vi kan gøre ved det er simpelthen ved at sige, at alle track and trace informationer om ordren bliver lagt på din e-shop eller sendt direkte på en mail, når vi har afsendt ordre. På den måde så får kunden stadig service på det rigtige tidspunkt, når de har lyst til at gøre det, uden at de tager din tid. Det har vi lavet hos flere af vores kunder, blandt andet Elme Instrument, hvor vi har indført det her, at hver gang der bliver afsendt en ordre, får de også et mail om, hvor de kan trace den her ordre, og dermed ikke skal tage den telefonisk kontakt og tage din tid. Brug InShoppen som et aktivt parameter for at give servicen, ikke bare for at handle. Det er konceptet med at gå fra at være grossist til at blive e-grossist.